43, 44, 9. Aline, jeg er færdig med at købe 900 kilo, og nu skal vi vise et bevis for sinusrelation. Det første vi gør, det er, at vi tager en trekant, som ikke er retvinklet. Det kommer til sådan noget. Og så deler vi op i to. Sådan linjer her til sammen giver 180, og hver af dem her, de er 90 grader. For at gøre det dem at arbejde med, så vil vi sætte nogle ender på. Sådan. Det første vi vil gøre, det er at finde sinus på begge sider. Så det vil være sinus til A og sinus til C. Så hopper vi her. Det vil være sinus til A er lige med modstående divideret med hypotenusen. For vinkel A, så vil hypotenusen være C, den der er her, og den modstående vil være højden B i midten. Så sinus til A der står HB, det kan man godt se. Det næste vi vil gøre, det er at finde det samme på den anden side. Så sinus til C. Der vil vi bruge den samme form, altså modstående ved hypotenusen. Den her gang vil det stadig være HB, men den nye hypotenuse vil være lille a. Fedt. Det her det kan ikke bruges så meget af sig selv, men vi kan bruge det til at isolere HB, som er ens for begge sider. Begge af de her former, så vi kan finde vinkel B. Så vi tager HB. Nej, undskyld, vi tager A fra den her side, så det står alene. Og så i stedet for at dividere med herover, så ganger vi med herover. Og her vil vi tage C på den her side. Nu har vi de her to nu, og det næste vi gør, er at vi sætter dem sammen. Det kan vi gøre, fordi at de begge to har samme resultat og indeholder det samme. Så vi kan sætte det op som i sinus til A gange hypotenusen C er det samme som sinus til C. Stort C. Ganget med lille a. Fedt. Det vi kan gøre nu, det er at vi kan samle A og C. Ved første step det vil være at isolere C. Så i stedet for det her, så har vi C er lige med sinus divideret med store C, det er lille C det her. Det er lille C. Ganget med A. Og så i stedet for at gange med sinus til A herovre, så dividerer vi med sinus til A på den anden side af lige her tegn. Fedt. Det næste vi kan gøre, det er at vi kan tage sinus til C herover og flytte over på den anden side. Det skulle være et lille C her. Så har vi noget her, der ligner meget de to heroppe fra. Det næste vi gør nu, det er at vi mangler B, så vi kan finde linjen på højden af C, som er den der. For at gøre det, der finder vi på samme proces, som vi gør herover, og så vil vi få det samme som hernede, fordi vi ikke finder højden af A, det kommer stadig bare til at være den modstående. Så vi får, hvis vi nu smider vi lige lidt, vi gentager ikke alt det her, men så får vi A divideret med sinus til A. Er lige med B divideret med sinus til B. Fedt. Det sidste vi vil gøre, det er at vi samler de to her. Siden A er på begge sider,
Så den behøver det ikke samle. Vi tager bare den og sætter sådan op som et puslespil. Fedt. Altså de er flippet lidt rundt, men det giver det samme for alle stederne. Nu spørger du nok, Line. Hvad nu, hvis en stum vinkel? Hvis nu trekanten så sådan her ud. Sådan der. Tænker vi, nej, det kan vi ikke. Jo, vi kan. Det vi gør, det vi skal finde højden af vinkel B. Så tegner vi en usynlig linje uden for trekanten. Der. Og så vil vi finde længden af den her. Det her, det er i princippet bare en ret vinklet trekant. Og sinus til C her vil så være 180, og så minus, hvad det her det vil være. Som vi kan finde med modstående divider ved hypotenusen. Så sinus til 180 minus C. Det er beviset for sinusrelationen.